Altså, hvad er det tidligste, du sådan kan huske? Vi er i Afghanistan, i Kabul. Min mor er mit håb, så ingen andre kan gøre det ligesom hende. Der er nogle ting, som jeg har svært ved at ligesom snakke om. À l'étranger maintenant, Kaboul et les attaques des Moudjahidines qui ont repris dès le départ des troupes soviétiques. Amin! Har du nogensinde fortalt din livshistorie før? Nej. Vi flygtede til Moskva. Der er rigtig meget kriminalitet, og der er politiet, kan man overhovedet ikke stå på. Og hvad er planen? Vi flygtede med menneskesmugler. Jeg har vildt dårlig samvittighed, at min bror han bliver tilbage. De der menneskesmugler, de er bare nogle møgsvin. Amin? Kujosti. Har du fortalt Kasper nogle af de her historier overhovedet? Nej. У тебя нет семьи. Ты знаешь, что вы здесь. Открывайся.